God aften. Blomster, grøn profil og økologi. Selvom frisører kalder sig grønne og økologiske, kan kunderne ikke være sikre på at undgå at få de værste kemikalier hældt ned i hovedbunden. Det står nemlig alle frisører frit for at kalde sig grønne og økologiske, uden reelt at være det. De grønne frisører giver derfor en falsk tryghed for forbrugerne, der nemt bliver snydt, når de sætter sig i frisørstolen. Kate Scheffman lider af allergi. For hende har det været en jungle at finde en frisørsalon, hvor hun kan tåle produkterne. Jeg synes, det har været svært at finde rundt i, fordi jeg synes godt, man bliver lidt snydt af, at den er økologisk eller den er grøn. Så tænker man, at den er fuldstændig ren for alle mulige kemikalier, men det er de ikke. For at komme problemet til livs, samarbejder Energitjenesten og Københavns Kommune om certificeringsordningen Grøn Salon. Johan Galster står for ordningen i Københavns Kommune, der forbyder de farligste stoffer i frisørsaloner. Han mener, det er et problem, at alle kan kalde sig grønne. Det kan være meget svært for kunder at gennemskue forskellen på salonens navn og hvad salonen reelt er. Anne-Sophie Willumsen ejer en kæde af grønne saloner. Ifølge hende snyder salonerne kunderne, når de kalder sig noget, de ikke er. Det er jo en kæmpe jungle for forbrugerne at finde rundt i, fordi der er rigtig meget greenwashing i dag. Der er rigtig mange, som kalder sig økologiske og grønne og organiske og alt muligt andet, som så arbejder med helt traditionelle produkter. Vi har lavet en spørgeskemaundersøgelse, som 120 mennesker har svaret på. 90% af dem vidste ikke, at frisørsaloner kalder sig grønne og økologiske uden at være det. Hele 80% synes ikke, at de misvisende navne er i orden. Forskningsmedarbejder ved Videnscenter for Allergi på Gentofte Hospital, Ulrik Friis, kender til problemet. Det hedder grøn eller organic, og det er naturligt, og der med blomster osv., at etiketten er pæn, og det gør, at forbrugeren tænker, jamen så er det sundt, det er godt for miljøet osv., og så køber de uden egentlig rigtigt at vide, hvad der er i. Og det er jo et problem. Ifølge Johan Galster risikerer man, at forbrugerne lokkes af de såkaldte grønne saloner og muligvis ikke kan tåle stofferne i produkterne. Der findes mange frisørsaloner, som på en eller anden måde klæber sig lidt op af det grønne. Hvis det nu lokker en allergiker til, vedkommende går derind og bliver så behandlet, vedkommende får en kraftig hårfarveallergi, så har man altså et problem. Salon Organic, som ligger bag mig, er en af de saloner, som ifølge Johan Galster fra Københavns Kommune kalder sig noget, den ikke er. Salonen var tidligere en del af Københavns Kommunes grøn salonordning, men blev smidt ud af ordningen, da den ikke levede op til de krav, der bliver stillet. Vi forsøgte at få en kommentar fra indehaveren af Salon Organic, men det kunne ikke lade sig gøre. Og det er ikke den eneste salon, der pynter sig med ord som økologisk, grøn og organic uden at være det. Vi har undersøgt 5 saloner, der kalder sig grønne eller organic. I alle 5 saloner viste der sig at være stoffer i produkterne, der er i strid med de krav, der bliver stillet. Vi konfronterede indehaverne, men ingen af dem ønskede at stille op til interview. For Kate Scheffman kan de misvisende navne have store konsekvenser. Hvis en salon kalder sig grøn, og jeg ikke selv er opmærksom på, hvad grøn betyder, så har det store konsekvenser for mig. Fordi jeg kan simpelthen ikke tåle. Jeg kan risikere at få et allergisk chok. Jeg kan risikere, at jeg hæver i hele hovedet. Hos Forbrugerrådet Tænk kender de også til problemet. Miljø- og teknikarbejder Claus Jørgensen mener, der sker en vildledning af forbrugerne. Der er ingen tvivl om, at hvis man ser et produkt eller en frisør, som man kalder sig grøn, så har man jo automatisk en fornemmelse af, at så er det jo fordi, de gør noget godt for miljøet. De har nogle miljøvenlige produkter, og ofte så forbinder man jo det med også, at så er det sikrere for mig at bruge de her produkter. Hvis det så viser sig, at det ikke holder stik, og de faktisk ikke er grønnere, eller måske bare bruger almindelige produkter, men har nogle enkelte med nogle økologiske ingredienser, så vildleder det jo forbrugerne, og på den måde så bliver man jo snydt. Når den vildledning sker, overtrædes markedsføringsloven. Jamen, det er sådan, at markedsføringsloven det har en paragraf 1 og en paragraf 3, som siger, at man ikke må vildlede forbrugerne. Og der har man så i forbindelse med de 2 paragrafer lavet en vejledning omkring, hvornår må man kalde sig grøn, hvornår må man bruge ordene økologisk eller miljøvenlig. Og der siger man faktisk, at hvis du skal kalde dig grøn, altså bruge termen grøn frisør for eksempel, så skal du være blandt de bedste på markedet. Fordi når du siger, du er grøn, så siger du faktisk, at du er bedre end alle de andre. Så hvis man som frisør ikke kan dokumentere det, så vildleder man, og så overtræder man faktisk markedsføringsloven. Forbrugerombudsmanden Henrik Øge er enig i, at markedsføringsloven bliver overtrådt. Det er rigtigt, at paragraf 3 i markedsføringsloven handler om vildledning. Man må ikke fortælle noget, der er urigtigt, eller udelade væsentlige oplysninger i sin markedsføring. Så hvis man siger, at man er med i en ordning uden at være det, så kan det være vildledende. Eller hvis man påstår, at man er grøn, men i virkeligheden ikke er anderledes end de andre frisører, eller måske ovenikøbet har nogle giftige kemikalier, man bruger.
så kan det også være vildledende. Det er jeg enig i. Noget andet er så at bevise det og se de konkrete sager, der er afhængige af, at de bliver anmeldt. Hvis problemet skal løses, bør der ifølge Johan Galster være en mere klar definition af, hvad der er økologisk og grønt. Økologisk er meget klart defineret, når vi taler fødevarer. Men når vi taler non-food, jamen, så er det så ikke godt nok, at der bare er lidt økologisk i. Og der er altså nogen, der er nødt til at skabe klarhed over det her, i den her jungle. Det jeg har gjort, og det jeg kan gøre, og så langt som jeg kan gå, det er at lave sådan en vejledning, hvor man reglerne skal forstås, for at prøve at mindske problemet med grønvask. Men hvis man vil have en skrappere regulering, så er det en politisk opgave, så må man lave lovregler på området. Spørger man Kate Scheffmann, er oplysning vejen frem. Jeg er jo tilhænger af, at man udvider mængden, eller udvider antallet af de helt grønne saloner. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt med meget mere oplysning omkring det her. Indtil der kommer en klar definition, lovgivning på området eller mere oplysning, er det altså op til forbrugerne selv at holde øjnene åbne, hvis de vil undgå frisører, der pynter sig med lånte fjer. Tak for i aften.